la parola ora all'onorevole Messerschmidt per 2 minuti. Tak formand. Det har været spændende her den sidste halve times tid at være vidne til sådan en ægte love story. Helle Thorning-Schmidt er præcis, kan jeg betro jer, den statsminister, som I alle sammen sukker efter. Uddannet på Byråkratakademiet i Brygge, oplært og optrænet her i Europaparlamentets sakrale haller, og kun kommet til magten på en lang stribe af løgne over for sine vælgere. Fuldstændig på samme måde, som hele EU er blevet grundlagt. Det er for alvor en rådsformand, som I kan være stolte af, som I vil kunne omfavne. Og jeg kan love jer, jeg kan love alle her i kommissionen, at I også vil blive knus elsket af Helle Thorning-Schmidt. I er jo selve virkeliggørelsen af folk, der råder og regerer uden folkeligt mandat. Uden at så meget som en eneste vælger nogensinde har stemt på jer. I en tid, hvor stadig flere danske vælgere ærger sig over, ønsker at gøre det om, at de stemte på Helle Thorning-Schmidt, der må I jo netop være forbilledet for denne regering. Et perfect match. Hvor I Grækenland og i Italien var nødt til at indsætte majonetregeringer for at få jeres vilje igennem, så vil Helle Thorning-Schmidt og den danske regering levere alt på et sølvfad. Ingen protester, ingen modsigelser, kun loyalitet. Hvad kan I forestille jer mere? Derfor, jeg har sådan set kun én varm, til gengæld dybt følt opfordring til fru Helle Thorning-Schmidt. Kom til Bruxelles, kom til Strasbourg, brug de kommende 6 måneder al din tid her i EU's organer. Først og fremmest, fordi det vil forhindre din regering i at ødelægge forholdene for Danmark, men dernæst fordi skadevirkningen af, at du er her, vil være minimal i forhold til EU. EU er allerede en supertanker, der er læk. Vandet har allerede dækket de første nederste dæk til. Forleden så vi, at selv ESFS, der er sådan det, der skal redde hele eurozonen, blev downgraded af de internationale ratingbureauer. Og hvad er melodien herfra? Ja, det er mere violinspil, fuldstændig som på Titanic, mens vandet fossede ind. Kære Helle Thorning-Schmidt, velkommen til EU. Her kan du få, hvad du vil have. Dine venner, Rompuy, Barroso, Schulz, de er alle sammen klar. Her kan I forme den stat, som I ønsker, men som ingen uden for disse vægge ønsker. Her bestemmer I ikke vælgerne. Hvad du i Danmark måtte lyve dig til at få, får du her serveret på et sølvfad. Det er en love story, der er værd at følge med i. Grazie. Onorevole Messerschmidt. Onorevole Messerschmidt. Può mettere le cuffie? È disponibile a ricevere una domanda all'onorevole Sinclair? Bene, onorevole Sinclair, prego.